Henover os blæser magtens vind. Der er ikke plads til os, uanset hvad samfundet gør. Det er nemlig du og jeg, uanset hvor vi kommer fra. Klovnerne, de laver deres egne regler, og tryller binder os med deres løgne. Og de søger kun deres egne. De burde skamme sig, og historien vil altid gentage sig. Ingen gavn for helheden. Så små ben går de nemlig på.